I det her afsnit omkring betinget formatering, der vil jeg fortælle, hvordan man kan få farvet sin celle ved, at man skriver farven. Jeg kunne fx vælge at gå ned i, ja, jeg kunne vælge bare A1. Og hvis jeg skrev ordet rød, så skulle cellen blive rød. Og hvis jeg skriver grøn, så skal den blive grøn. Jeg vælger at stå i, ja, det er for så vidt ligegyldigt, hvor jeg står, men jeg vælger at stå i A1 og gå op under startside. Afsnit typografi, betinget formatering. Ny regel. Så går jeg ned og vælger brug en formel til at bestemme, hvilke celler der skal formateres. Og så hernede, der står der formatere værdier, hvor denne formel er sand. Der bruger jeg pilen til at hoppe ud i regnearket. Og så prikker jeg på celle A1 og siger, hvis den er lige med rød, og det er en tekststreng, så den skal i anførselstegn. Så hopper jeg tilbage igen. Altså hvis A1 er lige med rød, så går jeg ned og vælger formater. Så skal cellen være rød, altså fyld skal være rød, og så OK. OK, sådan. Så prøver jeg at skrive rød heroppe. Det er lidt sjovt, fordi Excel den skelner ikke mellem store og små forbogstaver i reglerne. Og det undrer mig faktisk lidt, fordi jeg har jo angivet i reglen, at jeg skal skrive rød med store R, for at den skal farve cellen rød. Men den kan ikke finde ud af skelnen, så det er noget, man må leve med. Så nu er den rød. Hvis jeg skriver noget andet, så vender den selvfølgelig tilbage til det oprindelige. Og hvis jeg tømmer cellen, så er cellen også blank. Jeg vælger igen at stå i A1, eller et andet sted, for jeg skal alligevel prikke den ud, men nu står jeg heroppe. Går op under betinget formatering, vælger ny regel. Vælger igen brug en formel til at bestemme, hvilke celler der skal formateres. Hopper ud med pilen, prikker på A1 og siger, hvis den er lige med teksten blå, hopper tilbage. Så skal formater være, ja, så skal den jo farves blå. Sådan. Klik OK. OK. Prøv at skrive blå. Sådan. Og hvis jeg skriver rød, så er den rød. Åh, det var forkert. Rød. Sådan. Og hvis jeg tømmer den, ja, men så er den blank. Jeg laver lige den sidste. Jeg hopper op i den igen. Betinget formatering. Ny regel. Brug en formel til at bestemme, hopper ud, prikker på A1, siger, hvis den er lige med grøn, hopper tilbage, så skal den være grøn, og klikker OK og OK, så skriver jeg grøn herude. Ja, så bliver den grøn. Nu kan det være, at nu har jeg faktisk tre regler i mit regneark. Nu vil jeg lige prøve at gå op og vise, hvordan man kan redigere i den. Jeg går op under betinget formatering. Så går jeg ned i administrere regler. Og nu står jeg så i celle C4 og siger vis formateringsregler for aktuel markering. Men der er ikke nogen regler ned i celle C4, så den viser ikke nogen her. Men hvis jeg siger for hele regnearket, dette regneark, så kommer alle reglerne frem, der er i det her regneark. Og der kan jeg så se her, at hvis formlen i A1 er lige med grøn, jamen så farver den cellen grøn. Hvis formlen er i A1 er blå, så farver den cellen blå. Hvis formlen i A1 er lige med rød, så farver den cellen rød. Og det står lige frem her, hvad den gælder for. Jeg kunne så ændre på for eksempel så sige, hvis nu jeg indtastet rød, så kan jeg gå ned og dobbeltklikke på rød. Og så sige, jamen den skal kun lidt mere, så jeg vælger formater. Og så siger jeg, jamen hvis jeg skriver ordet rød, så skal jeg også have en kant på. Så jeg vælger fanebladet kant, vælger kontur. Ja, og så kan man jo gøre alt muligt herinde med. Man kan give den anden stregtype og farve på kanten. Jeg lader det være sådan her, og klikker OK. Sådan. OK. Og nu kan jeg så se herinde på reglen, nu har den også fået en kant på herinde. Det er lidt smart, fordi man kan
hvad det hedder, Excel viser sådan et preview på det. Jeg prøver lige at dobbeltklikke på rød igen, regel rød hernede, og formater. For det kunne også godt være, at jeg vil ændre på skrifttypen. Og det kunne være, at den skulle ændre den til fed. Sådan. Og klikke OK. Så kan man nok godt se her, at så er teksten også blevet fed. Så klikker jeg endelig færdig. OK. Sådan. Nu prøver jeg lige at skrive blå. Jamen, der sker bare det, at feltet bliver blå. Hvis jeg skriver rød, ja, så kan man nok godt fornemme, når der kommer en kant på, og teksten er også blevet fed. Så det er den måde. Nu går jeg lige ned i celle, ja, jeg kan gå hen i celle D1 og lave en ny regel der. Så jeg går op i under betingelsen formatering, ny regel, og brug en formel til at bestemme, hvilke celler der skal formateres. Jeg hopper ud i regnearket og siger, jamen det skal gælde for D1. Hvis den er lige med 10, hvis det er sandt, så skal den skrive, eller så skal den lave et eller andet med cellen. ja, hvad skal man finde på den her gang? Kunne jeg lave noget udtoning måske? Ja, der er mange muligheder. Jeg kunne lave noget graduering, jeg kunne vælge noget her, sådan. Så, det er jo bare et eksempel. Så nu kan jeg indtaste en værdi i D1. Der sker ikke noget, men hvis jeg indtaster 10, så bliver den farvet med gradueret blå, som jeg har valgt her. Nu vil jeg prøve at stå et tilfældigt sted i regnearket, og så sige, at nu skal jeg til ind og kigge på, og lave om på mine regler. Så jeg går op under betinget formatering, administrerer regler. Der hvor jeg står nu, der er der ikke nogen regler. Fordi der står her, vis formateringsregler for aktuel markering. Hvis jeg så siger, i dette regneark, så kommer alle mine regler frem. Jeg har jo tre regler op i celle A1, og jeg har en regel i D1. Så der er fire i alt. Jeg kan også gå op og så sige, jeg lukker lige ned her, at nu vil jeg kun lige have den regel frem, det gælder for D1. Så jeg går op og prikker i D1. Så går jeg op under betinget formatering, går ned i administrere regler, og vis formateringsregler for aktuel markering. Så trækker den kun den frem. Og så kan jeg ændre på den ved at dobbeltklikke på den. Og ja, så er det jo egentlig bare at gå ned en formater, og så sige, hvad vil man gøre. Det kunne også være, at der skulle en kant på. Så klik OK. OK. Sådan. Så kommer der også en kant på, hvis værdien er 10. Hvis den er alt muligt andet end 10, så kommer der ikke noget. Så er cellen blank. Ja, det var det.